Så er nyt her i Dybvad Sofa, så inviterer komikere ind, som jeg synes er vildt dygtige til at lave sådan en lille hurtig stand-up spot. Og ham her, jeg ser ham alt for sjældent optræde, men når jeg lige sådan gør det, så bliver jeg mindet om, hvor fucking sjov han er, for jeg griner så højt ud af min mund. Og I kommer til at råbe grin ud af jeres mund nu, for her kommer Heino Hansen! Hej, ja. Nå, hej. Ja, sådan ser jeg ud. Nå, jeg vil gerne fortælle jer om en fuldstændig vanvittig dag, fordi der er ikke nogen af mine venner, der gider høre på det. Jeg havde en mikroovn. Og den fungerede fuldstændig, som den skulle. Og det fik jeg aldrig talt pris på, imens den stadigvæk virkede. Så en dag, ikke også, så virker den ikke mere, og ja, det er løgn, den virker for meget. Og så kørte den bare videre uden at ringe. Så hvis man havde sat noget i mikroovnen og glemt det, så kunne man stå dagen efter ude i sit bad og tænke, satte jeg ikke en bøf bærnæs ind i går? Og så får ordet færdigretter sig en ny betydning. Men så var det, jeg tænkte, den her mikroovn, der ikke virker, skulle vi ikke lige tage og smide den ud, simpelthen, ud med dig. Det var så det dummeste, min kæreste der havde hørt nogensinde i hendes liv, fordi hun sagde bagefter i virkeligheden, skal vi ikke hellere sælge den inde på den blå avis? Sagde, vil du sælge en defekt mikroovn inde på den blå avis? Ja, det vil hun lige prøve at give et skud. Sådan. Hvor meget har du forestillet dig, sådan en bandit stod i? Jamen, så vil hun prøve at tage 50 kroner for den. Så vil du sælge en defekt mikroovn for den 50? Ja, det var plan A. Det kunne jeg lige så godt få at vide nu. Så tænkte jeg, held og lykke med det projekt. Så satte hun det selv. Ved I så hvad? Så var der en, der gerne ville købe den. Som skrev inden på den blå avis. Hej, er det jer, der har en defekt mikroovn? Så må vi skrive ja, desværre. Vi er de knap så glade ejer en defekt mikroovn. Vil du købe den, eller bare hunde os, eller hvad sker der? Så vil jeg engang købe den. Så står vi med en mikroovn, der ikke virker, og en køber lige ved hånden. Det er en vanvittig situation. Så går det op for mig. Så skal jeg gøre den ren. For en 50'er. Men det gider jeg da ikke. Altså hvis min kæreste har spurgt mig, vi er kort i dag. Heino, gider du gøre vores defekte mikroovn ren, så giver jeg dig en fiffer. Så har jeg sagt, nej, det tror jeg faktisk ikke lige, jeg gider. Men nu havde vi solgt den. Du kan ikke sælge en klam mikroovn. Så skulle vi have skrevet defekt og klam mikroovn, men det fik vi heller ikke lige gjort i farten. Nå, men jeg fik gjort den ren, og så skulle den afleveres til køber. Så sker der det, at køber han er ikke lige fra København, så han skriver igen inde på den blå avis. Er der mulighed for, at vi kan mødes på Hovedbanegården og overlevere den? Så skriver min kæreste til ham, det kan jeg desværre ikke, men min kæreste Heino kan da godt stille sig op på Hovedbanegården. Så har du tænkt dig, at jeg skulle stå op på Hovedbanegården med en mikroovn, mand? Ja, det havde lige aftalt. Så noget af det, der er en fin håndslag, I fik lavet der, så. Hvad tid havde I forestillet jer, at det skulle stå? Jamen, det er lige aftalt kl. 16. Nå, men det var lige midt i myldretiden, det vil jeg gerne. Så jeg tog... Så jeg tog mikroovn under begge arme på vej mod den mest mærkelige blind date, jeg nogensinde kommer på i hele mit liv. Jamen, det føltes sådan. Han skrev på et tidspunkt, hvordan kan jeg kende dig? Ja, det er mig med mikroovnen, mand. Skal vi ikke tage chancen i dag? Så sidder jeg i bussen med min mikroovn, som man jo gør, hvis man er endt i lige præcis den situation. Og så får jeg klarsyn, og det kommer ikke til at ske, det her. Det gør jeg simpelthen ikke ved mig selv. Altså, jeg kører den selv. Jeg kører den kraftedende selv. 50 kroner, det er en fin pris for den der. Den er også helt ren. Jeg kører den selv. Men så fik jeg et klarlys mere, og det er to klarlys på 12 sekunder, det er relativt mange. Og det er, Heino, det gør man ikke mod en mand, der lige har købt mikroen, der ikke virker, så du er nødt til at fuldføre. Men det er jo mig, der er sælger, så det er mig, der bestemmer. Så jeg aftaler med mig selv, du gør det, men så må du også godt lave en prank med ham. Og min taktik blev, at når han kom over imod mig, så ville jeg lade som om, at det ikke var mig, der havde en mikroen til salg. Jamen, det var jeg også selv tilfreds. Jeg er noget af de her glæde mig undervejs. Så forestiller jeg mig, at han vil komme over og sige goddag, goddag. Så vil jeg sige goddag, goddag.
Så kunne det være, at han ville følge op med et okay naturligt spørgsmål, som det er så dig, der har en mikrofon til salg. Og så vil jeg slå til. Og sige, nej. Jeg forestiller mig, at du må være helt usandsynlig uheldig lige i dag. Det var min taktik. Så skete der det, da klokken blev 16, at han kom ikke. Han kom ikke. Jeg skal fortælle jer, hvordan jeg ved det. Jeg var der. Han var der ikke. Så skrev jeg til min kæreste, han kom ikke. Så skrev hun, skal jeg prøve at skrive til ham? Så skrev jeg, det må du faktisk godt. Hvis det ikke er for meget ulejlighed, selvfølgelig. Vi prøver at skrive til ham, om han kommer. Så fik jeg svaret et par minutter efter. Når han skriver, han er på vej. Så tænker jeg, okay, det er den bedste nyhed, jeg har fået siden jeg stiller mig ind, så det kan jeg jo godt lide mig. Men så tænker jeg lige to skridt frem. Tænker, nu spørger vi lige, hvordan han ser ud. Så ved jeg, hvad jeg skal kigge efter. Så får jeg svaret, han skriver, han er dværg. Jamen, det kan I synes om lige præcis, hvad jeg vil. Nu skal I bare huske, at det er mig, der står på hovedbanegården med mikroen og venter på en dværg. Og hvis det er en normal lørdag for jer, så fred vær med det. Men den stakker altså ud for mig. Så kunne jeg godt se på et tidspunkt, nu kommer han. Jeg var sikker på, at det var ham. Nej, han var sikker på, at det var mig. Altså sjældent har køber og sælger været så sikker på, hvem der var hvem. Så kommer han gående over imod mig, som de går, og så peger han op på... Ja, det kan jeg ikke gøre for. Og så peger han op på mikroen. Det vil lige sige, han har en hotdog i hånden. Og det er ikke sindssygt meget vigtigt for historien. Det har han. Det han har en hotdog. Det er fakta. Det var det, han havde. Han havde en hotdog i hånden. Det ved jeg ikke. Det er måske bare lidt arrogant, når man lige kommer et kvarter for sent. Vi har haft tid til det. Nå, så peger han op på mikroen, og så siger han, den ser da fin ud. Den ser da fin ud, sagde han. Så det kan jeg godt forstå, du synes. Det må svare til en rigtig ovn for dig. Nej, det sagde jeg ikke. Men det fik jeg lige sagt. Og så... der sker det, at jeg skal have min penge, og han skal have sin mikroen. Så sker der kraftedeme med det, at han har ikke taget nok penge med. Han havde 30 kroner i lommen. Hvor man bare stod og tænkte, var det svært at vurdere, hvor mange guldmønter du skulle have med, eller hvad? Nu står jeg og skal vurdere, om jeg vil sælge en defekt mikroovn for 30 kroner. Eller tage den med hjem igen og starte eventyret forfra. Og der er jeg ikke stolt af slutningen, men der tog jeg hans hotdog. Tak fordi jeg måtte optræde for jer.